jeg skal køre, men kunne vi godt holde og vente på ham der? Hvor er vi tæt på autobahn? Se en situation. Det er stadig 3 gear. Jeg vil bare lige sige. Hvis nu du tager billedet eller mig kører bilen, så laver du en aftale. Jeg sagde jo ikke noget om, hvordan du skal køre bil. Jeg siger, jeg synes, det går stærkt, far. Jeg siger jo ikke noget om, hvordan du skal køre bil. Jeg siger, det eneste jeg siger er... Bla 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 bla. Er det rigtigt, så siger jeg. Det er det, de siger. Ej, far, nu går det altså stærkt igen. Puha, føj. Nu gør det sikkert på fire. Så begynder det at blive flot. Endelig. Godt køre med åben vindue for min skyld. Det er sådan dårligt at glemme det. Bliver det hele vejen ned, du siger sådan der? Du må også godt prøve, når det går den anden vej, at tage billedet op af dem, der kommer kørende bagved os. Men jeg prøver altså at lade være med at tænke på at tage billeder selv. Det var sådan en sol uden skyer, der var vist. Som i Polen. Der er faktisk et lille bitte stykke blå himmel deroppe, kan jeg se. Der må der være folk, der har parkeret for det. Jamen det er der også folk, der gør det. Der er også der er nogle kyllinger. Men det skal vi bare, altså... Vi ved, vi er nogle kyllinger, og vi skal ikke udfordre os selv, vel? Nej. Ikke på den her niveau med de mennesker, vi er afsted nu. Det skal vi ikke. Vi skal nok komme op en dag om sommeren også, det er jeg sikker på. Godt nok flot det er ude af det, er der. Det er kun dig, hvis du siger. Ja, vi holder her på det her fremspring, ellers tager du lige bare billederne af dagen, ikke? Når man kun kigger gennem kameraet, så føles det som om man kører og falder ud. Jeg kunne ikke se, at det ikke var ved at køre ned, når vi havde. Jubi! Du skal kigge ud af vinduerne i stedet for, Cecilie. Det er så sindssygt flot det her, så du skal ikke sidde og kigge i en bog nu, lille pige. Hun har set.
Det har jeg også set fra det med til det, der var der lige før. Har du ikke noget andet at byde ind med, faktisk? Jo, den der store klippevæg der. Er du klar over, hvor stor den er i forhold til vores hus? I forhold til jeres hus. Prøv at se de huse, hun kan se derovre, men det... Altså rastepladsen synes jeg, vi tager på vej op, ikke? Er det den her, hvor det ender i? Er det det op til Evig Løve, Martin, eller sådan noget? Ja, nu har jeg ikke... Hvis der er en af de andre, der gider tænde GPS'en, så kan vi få det at vide jo. Nu filmer jeg med mit kamera, så kan jeg ikke se GPS. Så snakker vi lige om. Ja. Det kan jo godt være, at vi ikke... Ja, og så skal I jo ikke... I skal ikke løbe gennem tunnelen, det må I jo ikke jo. Ja. Så tror jeg, at det trods alt er overkommeligt for jer. I har jo løbet op ad bjerget før, når I har været op. Så hvis man tager fra tunnelen og op til rastepladsen, det kunne jeg godt forestille mig kunne være muligt. Jeg skal fandme ikke. En skøn vanvittig hårdt i mine øjne, men det må I jo. Der kommer man tilbage igen. En ung mand. Varetaxaen. Er det her? Ja. Så den rastplads der. Ja. Er der nogen, der har tændt GPS'en, så vi ved, hvor langt det er? Nej, for jeg har ikke GPS, der ikke der er afhængig af. Der er afhængig af internet. Hvor var det ikke klemt til ham nu? Ja, det er rigtigt. 428 står den på. 428. Proper Bertha. Snart nede jo. Lige nu falder min motortemperatur, den er ikke brændt et gram dieselolie af i 10 minutter. Altså. Nu er motoren faldet ned til 75 grader. Det har jeg alligevel aldrig prøvet før. Den ligger altid på konstant 90, når jeg kører, når den bliver varm. Jeg håber ikke, der er noget andet galt, Martin. Nå, nu får jeg besked om, at hey, jeg har to batterier. Wow. Jeg tænkte, jeg havde glemt det. Så har vi kørt ned i 10 minutter nu. Det er i hvert fald det, min video, den er 10 minutter lang nu. Jeg får også en video nu, så du bare rende og hoppe.
Ja, så skal vi lige ned, og skal vi lige op igen. Hov, prøv at se. Hvad er det? Martin, står min taske egentlig ikke foran dig? Jeg skal bare lige have fat i et batteri dernede, så det ikke løber tør, og ikke kan der blive billeder. Hvor er det godt, jeg har pakket. Det er et chok, jeg har taget på. Er det vigtigt, hvis der netop bruger batteriet helt op, før man skifter? Nej. Så skifter jeg det bare. Jeg forstår du ikke venter til vi kører ind i tunnelen. Så ja. Så tager du 430,93, 130,3, og det var lidt før 28, 2,5 kilometer. Det tør så det der scene. Nu må du godt lige begynde at sige nogle ting, der giver mening. Hvem? Så sig det. Ja, og han